ekspeditionsfront. Prins Axel var mødt, professor Niels Bohr var levende interesseret, og hans majestæt holdt en afskedstale på båddækket for de 106 mand, der skulle følge med skibet jorden rundt. Få dage senere, den 15. oktober 1950, startede Galathea fra lange linje. Endnu en gang havde dansk videnskab og den danske marine fundet hinanden i et frugtbart samarbejde. Det, der begyndte for over 100 år siden, da korvetten Galathea sejlede jorden rundt, og som senere er blevet fulgt af en række ekspeditioner i nord og syd. Der blev sagt farvel, og så gled fregatten forbi den lille havfrue, mens 15.000 mennesker vinkede til de bortdragende i den kolde, triste efterårsaften. To år er en lang tid. Man kunne vel nok være lidt mærkelig til mode, men maskintelegrafens klemten manede alle sentimentale tanker bort. Fuld speed fremover, fra det sure efterår til sommer og sol. Sydpå, gennem en af de første efterårsstorme mod troperne, via England, Portugal, de kanariske øer, til Afrikas vestkyst, Dakar. Fremmede lande, fremmede sprog, fremmede skikke. Den blå vinteruniform måtte snart vige for den hvide tropegusseronne, som den danske marine kun så sjældent har haft anvendelse for, siden vores sidste tropekoloni blev solgt. Det blev tropevarmt og havblik. I en af skibets kahytter sad dr. Anton Frederik Brun. Han var ekspeditionens videnskabelige chef. Under hans ledelse var skibet blevet udrustet med et moderne laboratorium og udstyret med de nyeste tekniske hjælpemidler. Nogle af dem specielt konstrueret til denne rejse med henblik på udforskningen af de hidtil ukendte største dybder i verdenshavene. Dybder, hvor talrige gåder ventede på at blive løst. Mens man sejlede frem mod disse arbejdsfelter, tog man prøver af dyrelivet i havet undervejs. Mærkelige dyr, dybhavsfisk, hentet fra dybder mellem 3 og 5 kilometer. Og der kom store net op fyldt med søpølser, slaskede, mærkelige dyr i alle farver, former og arter. Nogle få stikprøver på alt det, der ventede forude, nede mod syd. Fra Dakar gik man ind til Guldkysten. Ind for at besøge den tidligere danske koloni, som aldrig har haft nogen havn. Den dag i dag foregår trafikken mellem stranden og skibene, som det skete i den danske tid for 100 år siden, med brændingsbåde roet af stærke negerarme. Her på kysten levede og døde danske embedsmænd og købmænd. Den gule feber dræbte dem i snesevis. Herfra gik en strøm af slaver over havet. Nu er kolonien engelsk, og den vigtigste eksport var kakao, men der handlede stadig med alle mærkelige ting. Og gasterne købte og solgte. Tyggegummi var den vigtigste handelsvare nu. Det blev lidt for hårdt. Man måtte flygte igen ud til søs, ud, for dækket brændte under fødderne. Solen stod lodret. Ækvator var nær. Og en dag kom et fantastisk optog over båddækket, saluteret af skibets kanoner. Hans majestæt kong Neptun med dronning, medicinmand, barber og øvrige følge. 92 af de 106 havde aldrig været over linjen før. Kirurgen havde sine instrumenter klar til brug, og der blev brug for dem. For nu begyndte et orgie i sæbevand. Stærk medicin og godt humør, som varede det meste af dagen, indtil alle var tilbørligt døbt. Små private stridigheder blev afgjort her. Navnlig var det overlægen, det gik ud over. Han havde plaget besætningen med vaccinationer. Nu fik han pedikyr i stedet. Fra ækvator gik vejen sydover. Ned langs vestkysten af Afrika. Rundt Kap det Gode Håb, til Madagaskar, til Indien, Singapore, Siam og ud til Filippinerne. I Filippinerhavn ventede ekspeditionens vigtigste opgave på sin løsning. Udforskningen er dyb på 10,5 km, totalt ukendt, helt uudforsket, indtil den dag i juli 1951, da Galathea begyndte sit epokesættende arbejde. Det første, der kom op, var en prøve af bunden, hentet med en krabbe af denne type. Og det var samtidig Galateas første verdensrekord. Aldrig før havde nogen forsøgt at løse denne opgave. Galatea gjorde det. Hver eneste lille smule af det guldgrå slam blev opbevaret. Blev sendt hjem til undersøgelse af geologerne. Kom under mikroskoperne med det samme, for at man kunne se, hvad det var. Og næste opgave var endnu mere spændende. Et trål skulle sættes ud.
Men for at have nogenlunde sikkerhed for, at det også kom op, måtte man kende bundens karakter meget nøje, så man ikke kunne risikere, at klippestykket fik fat i nettet og flåede det. Derfor havde Galathea ekolod, det første af sin slags, det tegnede et nøjagtigt billede af bunden, 10 km nede under kølen, 10 km, 100 rådhustårne, stablet oven for hinanden. Så dybt skulle dette trål ned. Det blev sat ud. Et slædetrål, hvor nettet er spændt på en svær stålramme, og her forsvinder det ned i det absolute mørke, mens 12.000 meter stålvejer løber ud. 12 kilometer, spundet i ét stykke, også det er en verdensrekord, sat af danske ingeniører og arbejdere. Så er trommelen tom. Hver meter er ude. Nu slæber trålen hen over havbunden. Med en fart af 3 km i timen. Vejret er godt. Chancerne skulle være gode. 14 timer senere kom nettet op. Og det havde holdt. Det var helt. Men var der noget i det? Hele skibet holdt vejret i åndeløs spænding. Hver mand var mødt op derude på agterdækket. Videnskabsmænd, værnepligtige, befalingsmænd. Og der var det. Beviset for, at liv kan trives under det vældige tryk dybest nede. Et tryk på 1000 atmosfærer. Det var bare et lille uanseligt dyr, siddende på en sten. En søanemone. Men den søanemone skrev verdenshistorie. Den er verdensberømt i dag. For den og de andre små dyr, der blev fundet i trålet, beviste, hvad ingen havde haft anelse om før. At organisk liv kan eksistere helt ned til bunden af havets dybeste afgrund. Galathea sejlede hjemover, ned over Indonesien, Australien, Ny Guinea og New Zealand, tværs over Stillehavet og Hawaii, til Californien, Mexico og gennem Panama hjem. Danmarks navn blev nævnt i alle store aviser side om side med Galatheas. Og da Galathea den 29. juni 1952 gik ned gennem sundet mod København, kunne de, der var ombord, vende hjem med god samvittighed. En opgave var løst, og løst med succes. Det var dejligt at se familien igen. Pressen kom ombord, og det var morsomt at præsentere den for en lys levende krokodille fra Panama. Sjældent grej havde alle fået fat i, lige fra skibschefen, kommandør Greve, til de værnepligtige orlovsgaster. Hele skibet flød med mærkelige ting. Der var minder fra Bali, fra Ny Guinea, fra Madagaskar, Guldkysten, Mombasa, Ceylon, Indien, Bangkok, Java, Samoa, Hawaii. Fra tropefolk og hovedjægere, gule, sorte og brune folkeslag over hele jorden i Galateas kølvand. En havde kaffret sig en sydhavskano og en jungletrumme og lå den dundre. Og så kom det lykkelige øjeblik, da skibet gled ind til København, omgivet af små både, der vinkede velkommen hjem. Da det gik langs kaj ved lange linje, nøjagtigt på samme plads, hvor starten fandt sted den våde, triste oktoberdag i 1950. 30.000 mennesker var mødt op med flag og velkomstskilte for at byde velkommen hjem. Trosserne blev gjort fast, og så myldrede de ombord alle de, der havde siddet hjemme. Mødre og fædre, koner og børn, små piger, som trofast havde ventet, blomsterbuketter, smil og enkelte glædestårer. Galathea var kommet hjem. Galathea havde gjort sit job. Flaget blev strøget. Et nyt kapitel var føjet til historien om samarbejdet mellem dansk videnskab og den danske marine.